Vi har opfundet, og vi har bygget en robot, som er beregnet til at køre i det her tilfælde, så har vi fokus på ridebaner. Og den har selvfølgelig den sikkerhed, der skal til, når den nu vejer 650 kilo plus værktøj, at den kan undvige forhindringer, og den kan i det hele taget klare sig selv. Hvorfor tænkte vi, at det var spændende at lave en robot, som kunne opfylde lige præcis det her formål? Fordi de fleste danskere vil kigge sig omkring i landskabet og tænke, det er jo ikke, fordi der er ridehaller på hvert gadehjørne. Og det er fuldstændig rigtigt, men vi kigger globalt. Og hvis vi bare tager Nordeuropa, så er der i omegnen af 70.000 overdækkede ridebaner. Teknologiske Institut i Odense har vi i en del år efterhånden haft et rigtig, rigtig godt samarbejde med. Der er ingen tvivl om, at Teknologiske Institut har den viden, den erfaring med robotter, som vi jo i meget høj grad har fået meget stor gavn af. Derudover så ved de rigtig meget om sikkerhed og om navigation, og har altså også bistået os med at vælge de rigtige løsninger til det miljø, som vi kører i. X-Drive Robots har en meget stor robot, som både er tung, kan køre hurtigt og skal kunne køre på forskellige terræn. Det giver nogle meget unikke sikkerhedsudfordringer, som er meget forskellige fra dem, vi ser i industrielle områder for eksempel. Derfor har vi hjulpet med at se på mere nyskabende og unikke sensorer, som stadigvæk holder sikkerhedsparametrene på samme måde som de indendørs mobilrobotter.